Godmorgen alle sammen. Klokken den er 7 lige nu. Og vi skal over til dem, vi skal på skiferie med, så I kan nok regne ud, at det her det bliver en skiferievlog. Jeg har været syg i ret mange dage nu, så det kan godt være, at jeg ikke sådan er helt sådan frisk og sådan... Klokken den er 21 cirka, og vi kører klokken 9 i morges. Den sidste flyver tog kun 40 minutter. Jeg viser ikke hele huset, men jeg kan godt lige vise der, hvor vores piger skal sove. Vi er fire piger her. Her sover jeg. Her sover Mille. Her sover Liva. Her sover Lina.
hyggeligt, fordi det er de sidste dage. Og vi laver alligevel bare det samme hver dag. Og mig og alle pigerne, alle børnene, vi har fået sådan nogle dragter. Her har jeg fået en unicorn. Og min papsøster har altså brækket armen. Og det har lige været os. Og i går var vi på skadestuen med min storesøster, men der ikke sket noget heldigvis. Så nu vil vi egentlig bare gå ud. Thank you.